Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen tilbage til episode 2 af min nye serie, Kongerne af Premier League. Og ja, det er faktisk gået noget tid, siden jeg uploadede episode 1 og så til nu, og det var faktisk aldrig meningen, at jeg skulle gå så lang tid. Men egentlig var det bare fordi, at så lavede jeg alle de der, for eksempel squad building challenges, hvor jeg pakkede to walkouts, og jeg pakkede Casemiro en af dem osv. Det var bare sådan lidt, dem ville jeg faktisk gerne have ud først, fordi de var sådan mere aktuelle. Blandt andet den der, bare, altså, der var den med Casemiro, det er sådan lidt federe at uploade den pakkeordning, mens man sådan rent faktisk kan pakke Man of the Match score, mens der sådan er hype omkring det, hvis I forstår, hvad jeg mener. Fordi hvis jeg sådan uploader min uges tid, når alt hype er død for Man of the Match score, ville det bare være sådan lidt, what? Så det er bare sådan, jeg vil gerne have dem ud først, og så kommer der så og så kunne den her episode 2 så udkomme, når det så passede ind. Og det bliver så nu her. Jeg kan så til gengæld sige, for at rette op på det, så kommer næste episode allerede i, kan jeg sige, fredag. Eller i hvert fald lørdag udkommer næste episode, så den kan I i hvert fald se frem til. Men ja, skal vi ikke bare komme direkte i gang. Vi kan se, at vi slog Bayern i sidste episode sådan rimelig komfortabel på grund af kun professionel. Så vi sætter selvfølgelig, vi sætter svært skrænd op på verdensklasse frem mod Juve-kampen nu her. Men jeg spurgte jer i hvert fald om en masse af de her transfertilbud, jeg kunne sende afsted på spillere, I kunne anbefale osv. Der var faktisk en hel masse, der kom med nogle gode forslag. Blandt andet var der en af dem, nu skal jeg se, om vi får svar på mailen i hvert fald. Det tror jeg, vi gør her. Det gør vi i hvert fald. Jeg sendte en forespørgsel afsted på selveste Pierre-Emerick Aubameyang. En spiller, som jeg tror kunne være så vanvittig at tilføje til holdet. Men vi kan bare se, at han er pisse dyr, han har 4 år i kontrakt og alt muligt, så vi skal ikke regne med at kunne få ham så nemt i hvert fald, men jeg vil virkelig gerne have ham til holdet i hvert fald, så jeg tror det vi gør, det er, at vi prøver i hvert fald selvfølgelig så siger det altid lidt mere, end hvad man rent faktisk kan få ham for, men jeg tror det vi kommer til at gøre, det er at byde Diego Costa og så 20 mil på ham. Det tror jeg i hvert fald kunne være et fint trade, jeg vil meget hellere have Aubameyang i klubben i hvert fald, så det starter vi med at gøre, og så ser vi hvad de siger til det, men for nu, så skal vi i hvert fald ind i kampen her mod Juventus. Og som I kan se her, så kommer holdopstillingen til at se således ud her. Næsten samme som sidst, med lige nogle få ændringer, inden vi er lidt flere førsteholdsspillere inden den her gang. Vi kører altså med Hazard, Costa, Pedro op foran. Prøv at få Loftus-Cheek ind på midtbanen sammen med Martin, se hvordan det fungerer. Så har vi selvfølgelig Alonso, Zuma, David Luiz og John Terry faktisk med kaptajnbåndet. Og Victor Moses nede i forsvaret med Begovic på mål. Verdensklasse er, sværdesgræn sat på. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Godt det der, så finder Pedro. Det er faktisk godt spillet af Pedro. Vi kommer ind, ikke noget straffespark, okay. Okay, nej, tager bare benet på mig i skudderblikket. Ikke noget straffespark, okay, fair nok. Åh, come on, de må ikke komme igennem der. Please, Matic. Skidt, jeg ikke får bolden der. Godt afsluttet, men også godt taget af Begovic. 2 minutter til tid. Så det er ved at være sidste chance nu, så skal noget i hvert fald. Vigtigt taklet. Vi kan ikke nå desværre at komme op. Okay, første halvleg slut og wow! Hvis det lyder som om, jeg keder mig, så er det fordi, jeg gør. Og det er så også grunden til, at jeg ikke er stor fan af at spille på verdensklasse. Det er ikke fordi det sådan er svært, fordi altså selvfølgelig er det også det, men det er bare udfordrende, så det er sådan lidt, altså det i sig selv, altså det er jo ikke sjovt at vinde alle kampe, som for eksempel før, hvor jeg spillede mod Bayern, bare vandt 2-0 uden problemer. Så det er lidt sjovere sådan her i hvert fald, at man får det med udfordring, men altså den her måde at spille på, det er også det samme, sidste år, jeg også lagde Kongen i Premier League. Det der med at sætte den op på en højere sværdesgrad. Jeg tror også, der er sikkert mange af jer derude, der har prøvet det og så videre før, at fordi jeg sidder bare her, og der sker ikke en skid i kampen. Og de har bare alt på siden, de spiller den bare rundt. Der sker ikke noget som helst, der er ingen af os, der har chancer, men de spiller bare bolden rundt. Det er sådan der, og det er røvkedeligt at spille, men ja, jeg håber, det kan blive lidt sjovere, når man kommer mod sådan et mindre gode hold i hvert fald, men indtil videre, så må vi leve med, der ikke er en skid at vise. Hold nu kæft, mand. Vi har nogle udskiftninger, og jeg tror ikke engang, vi bruger nogle af dem. Wow, Loftus-Cheek er egentlig træt. Så skifter vi Chalobah ind i hvert fald. Skifter vi Lian ind for Pedro. Også ikke Costa. Costa lov at blive inde, og så må det vel være det. Så er det Lian lige blevet indskiftet. Finder faktisk Costa, det er godt spillet. Costa er 1-1 med målmand. Okay. What? Jeg tror, vi er sådan her. Okay, Costa.
Dammit. Det er godt spillet. Det er rigtig godt spillet i Juventus. Der så står den 1-0 til dem. Og det er så det, som jeg også snakker om. Det der med, at de bare holder boldbesiddelsen. Og så lige pludselig siger det. Og så er det igennem. Altså, uden problemer. Det er en lille aflevering. Bum. Forsvaret spillet fuldstændig ad. Man tog det til, for jeg kan ikke gøre noget som helst ved det. Eller det kunne jeg nok godt, hvis jeg var bedre til spillet, men det er jeg ikke. Nå, 206 tid, så er det i hvert fald nu, hvis vi... Okay. Nej, det var så ikke os, der skulle lave noget som helst med... Nå, okay. 1-0 lander den til Juventus, og... Gab. En kedelig kamp. Ja, jeg snakkede om det, Halland. Jeg gider ikke at fyre alt det der pis igen, men... Altså, det er bare det, jeg siger. Det her, altså, det der, det er bare... Så kedeligt, fordi det var ikke engang, altså, det er jo ikke udfordrende på den måde. De spiller den bare rundt, det er forstået, jeg kan ikke få fat på den, og så laver de lige en hurtig aflevering, og de scorer det. Og det er sådan, alle kommer til at foregå på verdenskasse, og det der sådan irriterer mig lidt, fordi på professionelt er det ikke sjovt at spille, fordi at så kan du slå hold som Bayern 2-0 uden problemer. Men på verdensklasse, der er det bare kedeligt, så ja, jeg var nødt til at finde en eller anden måde at balancere det på. Men... Indtil videre er det bare sådan, det er. Oh well, Bayern og PSG spillede faktisk udgjort mod hinanden, så det er et godt resultat for os. Egentlig, hvis vi skal have forhåbninger om at gå videre i det her i hvert fald. Vi kan se her, om vi har fået et transfertilbud på Bradley Collins. Hvis det er et låntilbud, det er det. Vi låner ham ud, kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Vi har også fået et transfertilbud på Begovic fra Napoli. Det er faktisk en del gode penge, men jeg har det også bare sådan alligevel. Jeg har det fint med at have ham som anden målmand, så... Desværre Napoli. Det er faktisk et fint tilbud, men ja. Og så har vi så også en lille kedelig nyhed her. Ah, okay, det er så kun 5 dage. Lige meget så. I mellemtiden kan vi prøve at kigge på lidt andre holdopstillinger. Jeg vil faktisk gerne prøve den her 4-3-2-1, som jeg er stor fan af normalt også. Så hvis vi nu kommer til at gøre det sådan her, have Matic dernede på den defensive, Alonso ude på bakken selvfølgelig, sammen med Azpilicueta på den anden bak. Og så kører vi med Kale, der vil løse ind foran, det må det være. Så kan vi nemlig have Moses som udskifter bak. Og det samme, så har vi Zuma som udskifter bak også. Og så... ja, så har vi Kante, Matic, og så skal vi sådan set have en god, kreativ, offensiv midtbanespiller her. Og jeg tror ikke Fabregas er nok. Så det kunne i hvert fald være noget, vi kunne gå ud og kigge efter. Ellers så har vi også Pedro Hazard Costa op foran, og selvfølgelig også de her udskiftninger her. Eller udskifter. Så det indtil videre tror jeg faktisk, at det kunne være et rimelig godt bud på en holdopstilling i hvert fald. Hvis vi lige gør det sådan der. Så ja, så det jeg tænker det er, nu ser vi jo her, om vi får fat på Aubameyang. Og så kunne vi samtidig også prøve at få fat på en offensiv midtbanespiller, og så eventuelt også en udskifter til Matic, hvis det nu er, at han skulle blive skadet. Så har vi faktisk kun Kante, og det vil så sige, det tvinger os til at spille Kante hernede, og så skulle vi så have en at sætte herind. Men det vil jeg lige finde ud af i hvert fald. Alright, så som I kan se her, så har jeg været ude og fyre lidt bud af sted her på nogle spillere. Først og fremmest de her to her, Ben Arfa, de har så sagt PSG, at de vil ikke sælge ham, fordi han har selvfølgelig lige skiftet til dem her for et, eller hvad hedder det nu her, i det her transfervindue. Men jeg kunne have håbet på, at de var villige til det. Det skete selvfølgelig ikke, at jeg havde forventet, at de ville gøre det, men you never know, ikke? Ellers så har vi Marco Asensio, Real Madrid siger 50 millioner, jeg siger, fuck ja. Det vi prøver, det er faktisk bare at lave en direkte byttehandel på Asensio og så Fabregas. Så har vi først og fremmest lidt flere transfertilbud her, endnu et lejetilbud fra MK Dons på Todd Kane, og igen, vi leger ham ud, kommer aldrig til at bruge ham. Lige så godt gerne må spille til et andet sted. Vi har også et transfertilbud på Pedro fra Manchester City, det er faktisk spændende, men jeg må desværre sige nej tak. Samtidig har vi også fyret et transfertilbud afsted på, eller en forspørgsel afsted på Thiago her, fra Bayern München. De siger altså 65 millioner for ham, og igen, det er rimelig mange penge at give. Så jeg tror, det vi gør, det er igen, vi byder faktisk bare Fabregas, og så lad os sige 15 millioner. Se hvad de, ikke 15 millioner, 90.000, what the fuck, 15 millioner. Og så tager vi den så derfra i hvert fald. Jeg tvivler på, at de siger ja, men who knows. Og så er der altså også fantastiske nyheder her. Bayern München, eller hvad, Bayern München. Dortmund har sagt ja til vores transfertilbud på Aubameyang. 20 millioner plus Diego Costa. Det er ikke en billig spiller.
Men I'll take it. 170.000 løn, det får han selvfølgelig. 20% målbonus, du får bare det, du vil have, min ven. Stjernespiller 3 år, bum, fyr den afsted til ham. Vi skal have ham her til at sige ja. Endnu flere transfernyheder lige her. Jeg har sendt en forespørgsel afsted på Inarco Williams, en spiller, jeg faktisk virkelig godt kunne tænke mig at signe. De siger 33 millioner for ham. Det jeg prøver at gøre, det er at se, om vi kan lave en direkte byttehandel mellem ham og Pedro. Jeg tvivler på, at de vil gøre det, fordi Inarco Williams er meget yngre, og næsten lige så god faktisk. Men man kan altid håbe, man kan i hvert fald altid prøve. Men okay, videre til hvad der kan måske blive sidste kamp i gruppespillet her. Men venter vi enten i hvert fald får en uafgjort og bliver lidt heldige, eller selvfølgelig bare vinder kampen mod PSG her. Vi kaster her opstillingen således. Første kamp med den nye 4-3-2-1-formation, jeg prøver på her. Eduardo har lov til at spille den her kamp frem for Begovic i stedet for, så han også lige kan få noget spilletid. Azpilicueta kommer til at være på højre bakken, og Alonso på venstre bakken selvfølgelig. Sumar sagde, at han gerne vil spille den her kamp, så det får han lov til. Cahill er tilbage i startopstillingen igen. Martin selvfølgelig på den defensive midt, kan man godt kalde det. Det er den centrale af de centrale midt. Det lyder som en meget mærkelig sætning. Men ja, Kante, Fabregas selvfølgelig, som de to ydre midtbanespillere. Og så har vi Musonda faktisk, en spiller som... Jeg er rigtig glad for i det her spil, lad os bare sige det sådan. William får lov til at starte over Pedro også, og så har vi Batshuayi op foran, fordi Costa er selvfølgelig skridt i de her små 5 dage her, så han er ikke helt 100% klar endnu. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Sådan der. Batshuayi med bolden. Så nu skal vi altså køre. Nu skal den være der, William. Du er en mod en mod målmanden helt alene her. William. Oh my god, jeg ved ikke, hvordan vi brænder sådan nogle chancer der. Det er wow. Den sparker til os efterfølgende. Fint indlæg frem ved nærmeste stolpe. Come on, Matic. For afslutning på, det var, kan man overhovedet kalde det en afslutning? Den var ikke engang tæt på mål, men... Damn. 3 minutters tid lagt til her. Kan vi nu en sidste chance? Han flotter sikkert af nu, når vi kommer op på midten, og det gør han så ikke. Vi mister så også bolden. Flotter af der. 0-0 ved halvlejen, og... Ja. Yeah. Igen, ligesom sidste kamp. Den er gået... Så meget. Åh, for satan, mand. Jeg sidder og strækker mig, mens jeg spiller FIFA, altså. Det viser bare lidt, hvad vi har med at gøre her. Vi har haft en kæmpe chance, som vi så skulle have scoret på, men det var så også faktisk det. Er der nogle udskiftninger, vi kan lave, fordi det er godt nok sløvt, det her Musonda har været så fucking elendig for os. Hold nu kæft, mand. Skifter ham ind i hvert fald, og ja, vi har ikke rigtig andet at skyde med. Det må vel bare være det. Det er lidt heldigt, vi får den der med. Okay, William, så er det chancen. Nu er det altså, nu at du skal redeem dig selv. William, oh my god, hvordan han formår at sparke den der forbi, det ved jeg ikke. Men det er ikke særlig god tegn for William, fordi hvis jeg ser mere end det der, så er det ud af, startafdelingen. Hold nu kæft, mand. Så kommer vi lige igennem der igen. Pedro faktisk meget heldig. Kan Pedro gøre det? Og Pedro, han siger lige, William, sit the fuck down. Sådan her skal det gøres. Pedro, første chance overhovedet, han får i kampen. Han sparker den stensikkert ind. Rigtig, rigtig, rigtig heldig, må jeg sige, at vi får den med der. Men det er da godt at se, at vi faktisk kan score på vores chancer. Sådan der, fint spillet. Så er det Pedro afsted. Lille heel-to-heel flick. Kommer faktisk udenom spilleren, okay. Finder Solanke ind foran, og Solanke! Indskiftet Solanke, lige beskiftet den for 3 minutter siden, er tæt på at lukke kampen til 2-0 der. Meget uheldigt, og endnu en chance tilføjet til... endnu en gang kan vi tilføje noget til brandchancer compilation. Det der var den mest... Det der fik jeg formuleret så dårligt. What? Den der gik lige ind. Den der gik lige ind. Okay. Ja, det er så godt, at vi ikke normalt kommer til at spille med Eduardo på mål. Det må jeg gerne sige. Hold da kæft. Wow, lige efter vi kunne have lukket kampen til 2-0. Jeps. Scripting er det bedst. 3 minutter tid, jeg tror ikke engang, vi kan nå noget. Altså, om vi så lige får bolden her, så flotter han af med det samme her. Hvis PSG så også lige kan... Ja, prøv at se, vi får bolden her. Og bum, så flotter han af. Eller hvad? Kan vi nå det?
Måske. Kennedy er stadig. Det er ikke lige ham, jeg vil have normalt til at have de her chancer her. Og det kunne man så også se der. Hvorfor? Men okay. Kampen slutter 1-1. Jeg ved ikke engang, om vi går videre i gruppespillet. Jeg kunne ikke være mere ligeglad, men... Ja. Kampen ender 1-1, og det må jeg så godt nok sige. Modsat sidste kamp mod Juventus, så fortjente vi mega... Eller... jeg ved ikke engang, om vi fortjener ved den her kamp, fordi at... Vi brændte bare sådan 5 milliarder 100% chancer, men ja, det er så, hvad der sker, når det er. Bayern spillede uafgjort mod Juventus, det vil sige, at vi går rent faktisk videre fra gruppen med 4 point. Vi skulle så have vundet den kamp, men okay. Sådan er det. Vi kan se i semifinalen, skal vi møde Real Madrid, det skal nok blive rigtig sjovt. Men anyways, vi har fået en masse svar. Det her bliver det sidste, jeg kommer til at gøre i den her episode, så vi har fået en masse svar på ting, vi har gjort nu her. Først og fremmest præmiepenge 3 millioner for at gå videre i Invitational Cup. Vi har lavet en forespørgsel på Gareth Bale. De siger, at de vil ikke overhovedet på nogen som helst måde af med ham. Okay, det kommer an. Det kommer an på en prøve i hvert fald. Skal vi sige det sammen? Prøv at byde Willian, og lad os sige 40 millioner. Lad os starte med det. Så har vi også forespørgsel på Neymar her. Og igen, ja, jeg skulle lige sige, at de vil nok heller ikke af med ham. Men vi prøver at gøre... mellem 180 og... Nej, glem alt om det. Anthony Martial, de er ikke interesseret i at lade Martial skifte til vores klub. Det kan jeg sådan set egentlig godt forstå. Men vi bruger alligevel. Vi starter ved at sige igen Willian. Og det er vel egentlig det. Lad os prøve med det. Til at starte med. Og så har vi så også... skal vi se her. De Bruyne, de vil ikke lade ham skifte til os. De vil i hvert fald gerne have fat i Pedro, ved jeg. Så lad os prøve... Og se, at hvis vi tager Pedro, og så tager sådan, like, 40 millioner. Fordi at det altså så meget, som de gerne vil have Pedro. Måske er der en lille mulighed der. Og så havde vi også fyret transfertilbud afsted på Asensio. De vil faktisk gerne bytte med Fabregas. Okay. Så vi fyrer i hvert fald et kontrakttilbud afsted på. Men jeg vil lige vente med at acceptere det her, indtil at vi finder ud af, om jeg kommer til at kunne signe en bedre offensiv midtbanespiller. Men indtil videre, så fyrer vi det afsted, så har vi i hvert fald altid ham, vi kan acceptere, hvis det er... Så ja, vi simulerer lidt videre her, egentlig bare indtil Real Madrid-kampen. Så vil jeg få svar på lidt flere af de sådan, ting, vi har sendt afsted og så videre her. FC Bayern har accepteret vores transfertilbud på Thiago, 15 millioner plus Fabregas. Og igen, vi gør det samme som med Asensio. Vi har bare kontrakttilbud afsted til at starte med. Behøves ikke at, acceptere det overhovedet, selvom han accepterer det til at starte med. Vi har også fået et transfertilbud på Carl Skon igen, udlunder ham. Det er faktisk fint, at de byder det her, fordi så skal jeg ikke have de der alle mulige unge spillere til at have liggende, som jeg aldrig kommer til at bruge alligevel. Så det er faktisk, det passer mig helt fint. Vi simulerer den sidste dag her, og så vi kan nå at få svar på lidt færre transfers. Vi har Pierre-Emerick Aubameyang. Kontrakttilbud accepteret. Aubameyang, velkommen til klubben. Det vil sige, at Aubameyang er tilføjet til truppen nu her, og Costa er altså hermed også solgt. Vi har ikke Costa længere, men... Det er helt fint, fordi jeg er større fan af Aubameyang, fordi jeg tror, han passer bedre ind til det her kontrabold, jeg vil prøve at spille i hvert fald. Så ja, det er da i hvert fald noget af en fantastisk første transfer start ud på her. Vi havde også et enkelt transfertilbud til, der var blevet accepteret på Inaki Williams, som jeg havde sendt afsted her. Det er basically bare en byttehandel på Pedro. Okay, igen, faktisk meget spændende. Vi siger selvfølgelig 45.000, giver ham alt det, han vil have, stjernespiller, bum. Lad os se, hvad han siger til det. Udover det, så er der så ikke mere at komme efter, i den her episode her, sikke en transfer. Vi får lavet her på Aubameyang, det må jeg gerne sige, den er jeg i hvert fald meget tilfreds over. Men ja, udover det, så er der faktisk ikke mere at sige en tusind mange gange tak, fordi alle sammen, hvis I er en ny video, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Husk, næste episode er allerede ude, i hvert fald fredag eller lørdag, så den kan I som sagt, glæder jeg til. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Og vi ses!